Dronning Benedicta har plaget Brokeback Mountain med en tøj miljø. Dronning Benedicta har pin... Dronning Benedicta har plaget Brokeback Mountain med en tøj miljø. Længe nok. Alright. Og værsgo. Klap og vær glad. Nå, no. Camilla. Nej. Det går nu, du er nødt til den. Som hvad for eksempel? Bare sig. Kom så. Klap over på Aske. Aske? Ja. Kom nu. Okay. Aske! Okay, det kan godt være. Det giver så ikke en mening, men hvor det går. Aske! You go, Aske! Aske! Jeg vil have Benedict Cumberbatch. Giv mig ham lige nu. Ja, det var egentlig det. Jeg vil bare have ham. Lige nu. Lige her. I min... Det klæver vi måske ud, men her er det lige klart. Det var alt herfra. Hilsen Benedict. Jack. Not dead. Børn, ved I hvor Benedict det er? Det gør han heller ikke. Hej. Du.
børn i eksistentiel krise, og jeg kan ikke finde dronning Benedikte. Skal vi flytte den lille vand? Børn, der er intet, der hedder frivillige. Du er en dårlig borger. Jeg er en borger med masser af appelsiner. Og de er nyttesløse. De er mindre tallet. Du er nyttesløs. Du dør lige om lidt. Og jeg vil nyde at se dig dø. Sådan rigtig meget. Jeg vil nyde at se dit ansigt dø. Det kan du godt lide at dø. Ingen kan til Peter. Og det var så det. Det. Omi. Nej. Oh. What the fuck? Jeg kan ikke henrette folk mere. Hvad skal jeg gøre med mit liv? Smoke weed every day. So just do it! Make your dreams come true!